Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt. For at lade sig indskrive, sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjord. Da stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Og da englen havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen, sagde hyrderne til hinanden, lad os gå ind til Betlehem og se det, som er sket, og som Herren har forkyndt os. De skyndte sig derhen og fandt Maria og Josef sammen med barnet, som lå i krybben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til dem om dette barn. Og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte alle disse ord i sit hjerte og grundede over dem. Så vendte hyrderne tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set, sådan som det var blevet sagt til dem. Amen. Julen er for børn og barnlige sjæle. Og så rører julen ved det barn, som bor i enhver af os. H.C. Andersen skrev julesalmen, Et barn Jesus i en krybbelå. Og i en af verslinjerne lyder det sådan her. Til barnet vil vi stige ind for at blive børn i sjæl og sind. Jo, eventyrdigteren, han havde sans for at røre ved barnet i os. En uspolerethed, en renhed, en uskyld, vi måske engang havde som børn. Men som for længst er forsvundet for mange af os. I alle vores beregninger. Hvorfor myldrer det egentlig ind juleaften i alle landets kirker? Hvorfor er vi i det mindste denne ene gang om året for alvor folkekirke, som vi jo egentlig skulle være det hele året? Der er sikkert mange grunde til det, men jeg tror, en af grundene er, at vi bliver mødt her i kirken juleaften af noget uhyre enkelt og noget udskyldsrent. Nemlig barnet, Jesus barnet, der på en måde taler det barnlige op i os alle sammen. Det enfoldige, det enkle, ikke det barnagtige. Det havde eventyrdigteren H.C. Andersen sans for. Men juleevangeliet begynder jo netop ikke som et hvert andet eventyr med indledningen, der var engang, men og det skete. Det skete. Indholdet af juleevangeliet er ganske vist eventyrligt, eller det er faktisk vildere end det vildeste eventyr. Og så alligevel, det skete. Det skete.
Det skete i virkeligheden. Men hvad var det egentlig, der skete? Ja, Jesus blev født, men det er faktisk ikke det første, Lukas giver os opmærksomhed på. Det, der faktisk skete, sætningen, og det skete i de dage, skal faktisk flytte opmærksomheden et helt andet sted hen end til Bethlehem. Nemlig helt i den retning til Rom, over til kejser Augustus, den mægtige kejser, som sender en befaling om folketælling. Og kejser Augustus, han var virkelig ikke hvem som helst. Han var Romerrigets første rigtige kejser. Den mest vellykkede og succesrige, og den mest længstsiddende. Så kontrasten er jo enorm lige fra begyndelsen af, mellem Rom, kejseren, og så det lille, undselige Bethlehem, hvor Jesus skal fødes. Der er en enorm afstand fra begyndelsen mellem magt og afmagt, mellem styrke og svaghed, mellem rigdom og fattigdom. Og Lukas, han lægger den her vinkel på det hele, at det, der ser ud som den lille bitte historie i Bethlehem, jo ikke er meget i den store historie, som kejserens historie er, men i virkeligheden er det jo omvendt. Og det bliver vi jo klar over, når vi læser videre. Den lille fødselshistorie i Bethlehem viser sig at blive den store historie. Hvorimod den store historie om Augustus reduceres til at blive en lille rammefortælling. Og sådan er det jo gået frem til i dag. Augustus var dengang det store navn, mens Jesus var lille og ukendt for de fleste. Men i dag er det modsat. Barnet og kejseren. Det lyder også som et kendt eventyr. Og sådan er det med mange af de største sagaer og fortællinger. De henter motiver fra evangeliet. Og det er fordi evangeliet ikke er et eventyr, men fordi evangeliet er det sande eventyr. En af de store fortællinger, som henter inspiration fra julens evangelium, det er Ringenes Herre. Det store epos er også fyldt med bibelske motiver. Jeg læser for øjeblikket på det her store værk sammen med min yngste søn på 11 år. Det er lidt krævende for en 11-årig. Det tager lang tid, men det er også hyggeligt. Og forleden så læste vi den passage, hvor der holdes rådslagning hos den mægtige elverfyrste Elrond. Og problemet, som rådet skal løse, det er, hvordan skal de få tilintetgjort den her ring, som binder alle i Sauron, altså den mørke fyrstes magt. Og de indser, at der er kun én mulighed. Og det er, at en må gå vejen gennem mørkets land, Mordor, og kaste ringen i dommedagsbjergets flammer. Men hvem skal der påtage sig den opgave? Og så siger Elrond, den store elverfyrste, vejen, altså til Mordor, kan betrædes, men det vil blive meget strengt. Og hverken styrke eller visdom vil føre os langt hen ad den. Men således er det ofte med de gerninger, der får verdens hjul til at dreje rundt. Det er de små hænder, der udfører dem, fordi de er nødt til det, mens de stores øjne ser andre steder hen. I Tolkiens fortælling er de små hænder jo hobitter. De her små menneskelignende væsener, som ikke regnes højt af andre mennesker. Men Tolkien, som kristen forfatter, han tænker utvivlsomt også på børnene med det her udtryk, de små hænder. Og han tænker navnlig på barnet i krybben i Bethlehem. For det er Jesus' små hænder, der skal eliminere mørkets magt, fordi han var født til det. Og det skulle Jesus gøre, mens magthavernes øjne, den mægtige kejser Augustus og menneskets store magter i dag også ser andre steder hen, så fødtes Jesus i en stald i Bethlehem som verdens frelser. Må godt tage slidet væk igen. Har du lagt mærke til, at små børn nogle gange kan have en utrolig magt? Og nu tænker jeg ikke på den der magt, når de plager om et eller andet henne i brusen.
Og jeg tænker om en anden magt, børn kan have. En magt, som ikke viser sig ved styrke og kraft. Ikke en magt, der handler om at undertvinge. Barnet, særligt det spæde barn, har en magt, som afvæbner den, som ser på spædbarnet. Spædbørn kan have en afvæbnende magt på voksne. Jeg havde selv en helt vidunderlig oplevelse af det lige derhen ved døbfonden i Løsning Kirke. Sådan en helt almindelig barnedåb, hvor faren stod med sådan en lille gut på 3-4 måneder. Han var vågen, han var bare kvik. Han kiggede på mig intenst under hele handlingen. Og hver gang jeg så kom til et led i trosbekendelsen, tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber, så kiggede jeg op på barnet. Det var faren, der svarede ja på barnets vej. Og så er den lille, han lyste bare op i et smil, hver gang jeg kiggede på ham. Jeg videre, tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn? Så kiggede op på ham. Åh, så var smilet der mig. En kæmpe stort smil i hans lille runde ansigt. Den her lille gut på 3-4 måneder, han sendte mig det her, vi kalder et afvæbnende smil. Og så smeltede jeg bare fuldstændig indvendigt. Se, det er barnets afvæbnende magt. Og jeg kunne pludselig høre det, som jeg egentlig sagde til ham på en helt ny måde, hvor vidunderligt den Gud er, som vi tilhører i dåben og som vi tror på. Hvis du tager et lille barn og sætter det over for en tungt bevæbnet kriger, og hvis ellers ikke den her kriger fuldstændig har mistet sin medmenneskelighed og sin menneskelighed, så vil krigeren være ude af stand til at anvende sit våben over for barnet. Ja, han vil faktisk være nødt til at gøre vold mod sig selv, før han kan gøre vold mod barnet. Den her indsigt i barnets afvæbnende magt er også vejen til at modtage julens inderste og største gave, nemlig barnet i krybben. For julen begynder, når vi lader os afvæbne. Når vi tør være sårbare og modtage. For den her sårbarhed åbner en kilde i os til en ny menneskelighed. Og dybest set så er den sårbarhed, som vi kan opleve ved hvilket som helst lille barn, forbundet med det lille barn i krybben. For Gud lod sig føde som et sårbart og skrøbeligt lille væsen for at afvæbne os fra vores egen magt. For at give os mod til at være nærværende og vise sårbarhed, til at blive som børn, som bare kan modtage, nemlig vores himmelske fars kærlighed, og modtage Jesus som vores frelser og herre. Julenat blev Jesus alt det, som vi er, for at vi skal blive alt det, som han er. Jesus blev hjælpeløs. Han blev dødelig. Han gjorde sig til et med syndige mennesker, og på korset blev ham, der var født som et spædbarn, gjort til Guds lam, der bærer verdens synd. Det gjorde Jesus, for at vi skal blive alt det, som han er. Så at sige et bytte. Så at vi bliver alt det, som han er. Hvad er Jesus i sig selv? Han er fuld af liv, af kraft, af kærlighed, af en ubetinget tillid til sin himmelske far. Ja, han er uspoleret, uden skyld og skam over for Gud. Julenat bliver Jesus alt det, som vi er, for at vi skal blive alt det, som han er. Julenat ser Gud og mennesker på hinanden i det nyfødte barn, og vi genkender hinanden. Barnet i krybben har en afvæbnende magt. Og hvis du tør standse op i dit liv og give dig tid til at se Jesus i øjnene, så ser du to ting. For det første, så ser du dig selv som et elsket barn. Selvom du er nok så voksen, og det uspolerede ved et barn for længst er forsvundet ud af dit liv. Du ser dig som et elsket barn. Elsket bare fordi du findes. Elsket uden noget af alt det, som du har beregnet dig frem til, du mener, du skal begå for at være elsket. Hvad enten det nu handler om at please andre folk, eller om at arbejde som en hest for at blive set og accepteret og beundret, eller lade som om du er en anden end den, du i virkeligheden er. I Jesu øjne møder du en kærlighed til dig, som er før alt det, du tror, du skal gøre for at føle dig elsket.
Før alt det vedhæng, alt det pæne, alt det fortjenstfulde. Men i Jesu øjne møder du også en anden sandhed om dig selv. Bagsiden, sårbarheden, skylden og skammen. Det spolerede, som ikke bare kommer fra andre, men også altid fra dig selv. Noget ved det uskyldige Jesusbarn konfronterer os med vores egen skyld og skam. Men vi kan holde konfrontationen ud. For det barns øjne, vi ser ind i krybben på, det er jo Jesus selv. Jesus, som elsker os bagom eller før alle vores elskværdigheder og vores værdighed til vi elskede. Han elsker os før værdigheden. Det var præcis det, som dåbsbarnet forkyndte for præsten. Tænk i gang. Et 3-4 måneders barn, det kan forkynde for præsten. Stærkere end nogen voksen kan gøre det. Forkyndte for mig. Hør nu her, præst. Du er selv jo bare et elsket barn. Guds barn. Med al din syndighed og skrøbelighed og skamfuldhed. Det er det, som Jesusbarnet i krybben forkynder til os. Hør nu her. Du er jo selv bare et barn. Helt afhængig af Gud som din frelser, som Gud som din himmelske far, og han elsker dig. Med al din syndighed og skrøbelighed og skamfuldhed. Ja, Jesus kom julenat for at blive alt det, som vi er, for at vi skal blive alt det, som han er. Hvad var det, Jesus sagde? Lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg, den der ikke modtager Guds rige ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Det havde H.C. Andersen fanget. Vær sorgfuld sjæl, bliv karsk og glad, ryst af din tunge smerte. Et barn er født i Davids stad, til trøst for hvert et hjerte. Til barnet vil vi stige ind og blive børn i sjæl og sind. Halleluja, halleluja, barn Jesus.